Vi er i gang med en sort BMW, som jo kan betyde, at ejeren er meget hidsig, kan skændes med andre, mens han kører, og kan få flere fartbøder og være involveret i flere ulykker. De unge, de kunne godt tænke sig at købe sig en BMW, ikke lige den her model, men en billigere brugt model. Og så kunne de tænke sig, at de tunede den, så den lød fedt og kørte stærkere. Og så vil de måske vise den frem til deres venner, da det er et prestigemærke. Og så køre og drifte lidt, køre alt for stærkt måske. Og nu har han så, som jeg sagde, kørt helt galt, som det kan tænkes for bilister med sort. Nu kører vi så i en blå bil, som jo vil sige, at bilisten typisk vil være rolig, fredfyldt og en normalt loyal person. Og han kører selvfølgelig roligt og bliver respekteret af andre bilister uden skænderier og det helt store. Tænker man også være meget indadvendt og ikke så snaksalig, men han er meget realistisk og målrettet. Og der er egentlig ikke så meget at sige. Det kan være alle mulige forskellige personer, der køber. Og nu kører vi så i en rød bil, og det er også det er en bil, hvor at personen som regel er meget romantisk, og han har meget vitalitet, altså han har utrolig meget livskraft og livsglæde, og elsker at være omsorgsfuld over for andre mennesker, og de elsker som regel også at køre rigtig, rigtig hurtigt. Som for eksempel hvis man ser en Ferrari, så det er som regel altid næsten en rød Ferrari man ser, og folk de elsker at køre hurtigt i dem. De har også nogle risikoer, som man ser her, hvor at han virkelig kører galt. Det er en stor risiko at køre i en rød. Og nu kører vi en sølvbil, en af de mere rolige bilister og cool bilister. Men den er tit med i ulykker og også rigtig, rigtig farlig på vejen. Det er så også en af de mere brugte biler rent farvemæssigt, så der er ikke så meget at sige til. Og nu er vi så ved at køre i en grøn bil. Den grønne bil, den er en af de mest solgte på det danske marked for tiden, lige fra lysegrøn til mørkegrøn. De folk, der kører i de grønne biler, er som regel meget hysteriske og har meget jalousi, og de er ikke særlig rare at være sammen med, hvis de for eksempel bliver sure og har haft en dårlig dag. Men den grønne bil, den er jo også miljøvenlig, og det vil sige, at den bil, vi kører i lige nu, det er faktisk en elbil. Og en elbil er rigtig god for miljøet, men der er ikke særlig mange elbiler i Danmark her for tiden, og det er fordi, at rigtig mange procent af den danske befolkning vil gerne have en elbil, men de synes simpelthen, at den er for dyr, så derfor så vælger de at køre i en benzinbil i stedet. Og her har vi den gule bil, den dejlige køreglade bilist, idealistisk, barnlig sjæl, og elsker når der sker nye ting. Det er bare den gule bil. Selvom det er en gammel dame, så er det stadig barnlig sjæl og idealistisk. Det er bare dejligt. Det er den gule bil.